Her er der et godt eksempel på, hvordan man ikke skal gøre, når man skal spørge om klokken. Hey fuckhoved, hvad er klokken? Her har vi et godt eksempel på, hvad man skal gøre, når man skal spørge om klokken. Undskyld, hvad er klokken? 5 minutter i 11. Her er der et dårligt eksempel på, hvad man skal gøre, hvis man ikke ved, om der er nogen, der er på WC, og man selv skal på WC. Så skal man! Her er der et godt eksempel på, hvad man skal gøre, hvis man skal på WC, og man ikke ved, om der er en anden, der er på WC. Hallo, er der nogen? Ja, jeg får lov at komme. Her er der et dårligt eksempel på, hvad du skal gøre, hvis du er i biografen, og der sidder en høj mand foran dig, og du ikke kan se noget. Flyt dig lige! Hold kæft. Her har vi et godt eksempel på, hvad man skal gøre, hvis man er i biografen, og der sidder en stor mand foran en, så man ikke kan se noget. Undskyld, kan vi ikke bytte plads? Ja, okay. Her har du et dårligt eksempel på, hvad du skal gøre, hvis du skal passe din fætters hund. Hvad så, min ven? Kan du være sammen med? Sådan... Ja. Hun er død! Her har du et godt eksempel på, hvad du skal gøre, hvis du skal passe din fætters hund. Hvad så, min ven? Kan du være sammen med? Nej, jeg passer min fætters hund. Kan du ikke komme til mig i dag? Hallo, er der nogen?